lagt lige mærke til herovre på højrefløjen, der går det altså rigtig, rigtig godt. Der er noget at leve op til. Og jeg drømte om verdens vaner i nat, og så men også lidt om dig. Og du bad mig om at kysse i min drøm, og jeg kan ikke sige nej. Vi har grædt i